Peter, du behøver sikkert være bekymret. Der er noget, der hedder slingerdug, som man bruger ude på skibene. Det er sådan, så dugen den ikke glider af. Der har vi lagt nedenunder, så lige meget hvad du gør, så slipper du ikke godt. Så dør den. Ja. Skal jeg bare hive den der af? Ja, hiver den bare. Og må man rykke op? Vi skal lige... Må jeg have lov? Jeg kan bedst... Det er sådan, når man ligger hjemme i sengen. Jeg kan bedst, når jeg ligger på min plads. Ja, men så... Ordet er også kortere. Nu har du fortalt det her med, hvor god søs hun er til at rydde op og være perfektionistisk hun er. Ja, og jeg kan godt se bekymringen, det er jo det her med, at lige om lidt, så er vi porcelæn ud over hele kortet. Nej. Der skal fjernes noget. Ja, det står der. Men så for at være helt sikker, sådan, så søs hun også kan sidde roligt nu, så har vi med, at så får hun noget udstyr som det. Så kan jeg jo roligt trække. Nej. Det her, det er jo simpelthen. Se på det overstået. Det kan godt være, at den er måske lige løbet. Ja, det tænker jeg også. Her kan jeg skal bare have. Ja. Kom så, Peter. Hvad er det? Kom så, Peter. Er I med? Ja, Peter, du har så gjort sådan. Det er sådan.